I må forstå. Vi vil ikke have den slags her. Ikke nok tænkt lidt over det. Jeg går ud fra, at I ved, hvorfor I er her. Ja. Jeg håber, I kan se. Jeg vil ikke nok med dem, nej. Det er for meget. Du får igen. Jeg vil ikke holde dem, nej. Okay. Det var lige så spændende. Kan vi godt starte filmen igen? Vi har faktisk betalt for det her. Kom ind. Jeg går ud fra, I ved, hvorfor I er her. Nej, det gør vi faktisk ikke. Men I må kunne forstå, vi vil ikke have den slags her. Det synes jeg også. Jeg havde håbet, I ikke havde set det. Ikke nok tænkt lidt over det. Nej. Farvel. Vi har lige ikke lyst til at være på det her lortested.